Livsnydernes rundtur i Island, tirsdag den 30. juni 2015 til lørdag den 18. juli 2015. Livsnyderne er Mogens, årgang 1947, og Rita, årgang 1949. Vi har rejst rundt om i verden, vandret, sejlet, udforsket eventyret, ganske ofte uden for alfavej, og flyttet egne grænser i målet på oplevelser, gerne lidt uden for turiststrømmen. Da vores søn engang skulle fortælle om sine forældre, kaldte han os livsnyderne, og det blev vi rigtig glade for at høre. Vi har boet i USA i 4 år, og i Kuwait i 2 år. Bliv blæst omkuld på 8. dæk, i solskin og vindstyrke 25,9 sekundmeter. Stil dig i stævnen af MS Norrøna og mærk den stærke og dog lune vind. Lad dig fornøje. I safety forstås. Sikke en indledning på en pragtfuld kultur- og naturskøn rundrejse i egen bil, Island rundt ad Ring Road 1 med afstikker hist og pist og ud på det lange, smalle næs, Snefellsnes, og langt ud i det ældste Island, Vestfjordene. Inden cirklen blev sluttet ved Seyðisfjörður, skønt at have egen bil med, så vi uden begrænsninger kunne medbringe, hvad vi havde lyst til og kunne forudse behov for. Vel ombord flyttede vi ind i god udvendig kahyt med dobbeltseng. Tog vores medbragte mad og drikke med op på soldækket på 8. dæk i den skønne varme sol. Sigtbarheden var god, og vi nød de første mange timers sejlads udenfor med udsigt agterud til Danmark og snart til Norges vestkyst. Aftenen bød på en helt speciel og dejlig oplevelse. En times afslapning i udendørs hottop med udsigt ud over det mægtige Atlanterhav. Frisk oppumpet, opvarmet saltvand, så salt, at jeg bare kunne flyde rundt og slappe af i krop og sjæl. Det var alle pengene værd. 199 kroner for en hel time, og så var karret helt vores eget. Der var ovenikøbet også en varm ferskvandsbruser stadig udenfor, så vi kunne få saltvandet skyllet af efterfølgende. Det kan varmt anbefales at bestille hot top nummer 3 med 180 graders betagende udsyn til de mange færøske øer, vi sejlede mellem ved afgang fra Færøerne. Bestil til en time efter afgang fra Tórshavn. På forunderlig vis klarede det op, og så sad vi der og dampede i det varme saltvand, mens det blæste og regnede, og folk gik forundret forbi med hætter og jakker snørt godt til i kulden. Derefter var det dejligt at krybe under dynerne, lukke øjnene og lade kaptajnen sørge for nattens sejlads. Bløde bølger rullede ganske let med os. Vi ser frem til at Seyðisfjörður dukker ud af tåge og dis. Sørejsen fra Hirtshals til Seyðisfjörður er på 1852 sømil, svarende til ca. 3500 kilometer. Ikke sært det tager et par døgn. Kan slet ikke forestille mig, hvordan den norske vikingehøvding Erik den Røde omkring år 950 har været i stand til at foretage omtrent samme rejse. Hvordan været i stand til at beskytte sig mod vejrliget og opbevare mad og drikke til den lange farefulde rejse. Stor respekt for Erik den Røde og hans medvikinger. Vejrudsigten for Island i dag: 7 grader, overskyet, let tåge og regn. Kl. 9.30 dukkede Seyðisfjörður op, og solen skinnede på smukkeste vis og frit lagde toppen af 1085 meter høje Bjølfur med sne på toppen. Og overraskende for os, i juli måned, ja, så var der sne på rigtig mange fjelde. Mange mennesker og kufferter og pakkenelliker gav et kaos på 5. dæk. Nogle af os skulle længere ned på 4. dæk til vores biler, og andre stod i venteposition til at gå fra borde. I Stöðvarfjörður, en lille uanselig by med 203 indbyggere, besøgte vi Petras stensamling. Jeg blev fuldstændig stum. Her gik jeg og troede, at jeg havde samlet mange sten til huse fra ind- og udland, men her var en islandsk kvinde, der det meste af sit 90-årige liv havde samlet sten og mineraler nærmest fra sin egen baghave. Der var sten og krystaller overalt, så smukke og flotte i endeløse rækker, samlet siden 1946. Den samling er absolut et besøg værd. Ret tidligt havde vi parkeret vores bagage på dæk 5,
så det gik helt uproblematisk for os at komme ned i bilen. Solen skinnede og bød velkommen til Island, og det samme gjorde de islandske toldere efter lidt ventetid. Køreturen op til Fjarðarheiði-passet var smuk og stejl, og der var en betagende udsigt ned over Seyðisfjörður og MS Norrøna. Vi kørte langs elven Fjarðara, og der siges at have 25 vandfald. Ved det største Gufufoss gjorde vi stop, sammen med rigtig mange andre fra MS Norrøna, der også var på vej på eventyr. I 620 meters højde kørte vi flere kilometer ad en smal asfalteret vej hen over Fjarðarheiði-mosen med en vidtstrakt imponerende udsigt, inden vi landede i byen Egilsstaðir. Ligesom alle de andre. Byen summede af aktivitet. Bag ved Netto-butikken i samme bygning, dog gemt lidt væk, fandt vi computerbutikken, hvor vi fik købt et SIM-kort til vores router eller til en telefon, så vi er selvforsynende med internet undervejs. Vi kørte mange kilometer ad snoede smalle veje, rundt om, ind i og ud af smukke, smalle fjorde, omkranset af høje, stejle fjelde. Fjelde og vandfald, så betagende, mangfoldige og majestætiske. Og efter en stund holdt vi op med at udbryde næh, se lige der, for natursceneriet fortsatte bare, og vi var midt i Islands vidunderlige natur. Inden vi fandt vores hotel Fremtid i Djúpivogur, nåede vi også at se en stor flok rensdyr, og jeg påstår, at vi havde set et sted mellem 500 til 1000 vandfald, det ene højere, lavere, bredere og smallere end det andet. Hotel Fremtid er et hyggeligt, smukt beliggende overnatningssted i et lille fiskerleje. Det kan varmt anbefales. Flot køretur, hvor vi atter blev beriget ved synet af smukke vandfald, stejle og farverige fjelde, og minsandten et vejskilt plantet midt på vejen på et bakketop, med anvisning om at holde til højre, og det gjorde vi så. Vi tog en lille afstikker af grusvej 985 lige nord for Smyrlabjørg. Netop kommet godt i gang med den 22 km lange grusvejstur ind til gletsjeren, så lød der pludselig et højt smæld, efterfulgt af rumlende lyde, som sten, der slog hårdt op på bunden af bilen. Hvad var nu det? Så fik vi alarm. Check battery. Nu var gode råd dyre. Mogens kunne intet se inde i motoren, ej heller under bilen. Lige så stille vendte vi om og kørte tilbage til Ring Road 1. Så røg motortemperaturen op i det røde felt. Så måtte vi stoppe helt op, tænde havariblinket, lukke motorhjelmen op, og der holdt vi så. SOS International Vejhjælp i Danmark blev telefonisk kontaktet på telefon 70 10 50 52, og trods store afstande, ja, så kom det til at virke på bedste vis, og vi slog vores campingstole og bord op. Kl. 14.50 SOS i Danmark ringer for at høre, hvordan det går for os. Kl. 15.20 transport på ladevogn til Høffen. Kl. 16.10 Høffen værksted, engelsktalende mekaniker, der hurtigt finder problemet, har dog ingen reservedele. Vi traver en lang formiddagstur langs havnen og vådområderne med masser af fugle. I løbet af nogle timer er solen fremme og en hel del dis fortrængt. Vi kan ane Vatnajökull i det fjerne på vores tur rundt langs vandet. Kl. 12.10 ringer vores mekaniker. It's finished! Og så kan det nok være, at vores dasken omkring blev til skarpt trav. Regningen lød på 75.000 kroner. Gisp! Heldigvis islandske, svarende til ca. 3500 danske, og vi følte os noget sluppet. Selvfølgelig måtte vi sejle en tur på Jökulsárlón, Islands dybeste sø, 248 meter dyb. Søen ligger for foden af gletsjeren Breiðamerkurjökull
masser af flotte isbjerge sejlede vi imellem i en amfibiebåd, båd med hjul, der transporterede os fra landjorden og ud i søen. Vi fik også lov at smage et stykke gammel gletsjeris, helt klart og fyldt med luftbobler, der nærmest prikkede i munden. Den oplevelse må man give sig selv. Det er et must. Ad en 2 kilometer lang grusvej nåede vi frem til Svinafellsjökullgletsjerens længste gletsjertunge. Det var et prægtigt skue. Vi kunne høre, hvordan det knitrede i de store iskolosser, hvoraf de forreste var helt sorte, og foran disse en stor, dyb gletsjersø. Ifølge vores rutebeskrivelse skulle vi komme til et dejligt sted, hvor vi skulle kunne se søpapegøjer. Gættede på, at det var det ensomt beliggende 277 meter høje bjerg Petursi. Flot var bjerget, men ingen søpapegøjer at se. Men et af Islands højeste vandfald, Skogafoss, 60 meter højt, det var nemt at finde og helt bestemt en must-see-attraktion. Og nu bliver det svært at rate det næste vandfald, Seljalandsfoss, for det syntes endnu flottere. Seljalandsfoss, også et af de højeste vandfald i Island. Det magiske ved Seljalandsfoss, ud over synet, mængden af vand og den uendelige buldren, det er traveturen op og bag om Seljalandsfoss. Det var smukt og enestående og vådt. Det var ekstra fint, at vi kom sidst på eftermiddagen, for så stod solen direkte ind på Seljalandsfoss. Det var meget smukt. Det var en must-see oplevelse. I dag skal vi køre ind i landet og finde, gæt en gang, en del vandfald. Vi kørte 20-30 kilometer på en grusvej igennem gammelt lavaområde, hele tiden med udsigt til vulkanen Hekla. Ad en ikke afmærket, meget lille grusvej fandt vi Tröllkonarlaup,
Et gigantisk, imponerende vandfald. Også dette er et must-see. Hajfoss-vandfaldet fik os også til at tabe kæben. Enestående flot. På den anden side af en dyb slugt buldrede det 122 meter høje vandfald lodret ned ud over klippekanten. Skulle angiveligt være Islands andet højeste vandfald. Det er absolut værd at køre de små 10 kilometer ad en temmelig udfordrende grusvej. Hajfoss flankeres af flere smukke sidevandfald. Must see. På tilbagevejen en kop kaffe og en kleine på Café Högskola ude midt i nowhere. Vi spurgte caféejeren til råds. Kunne vi køre til Gjein og Støng af denne udfordrende vej? Hun åbnede døren, kiggede vurderende på vores bil og mente nok det gik an, trods det var the road to hell visse steder. At komme til Gjein, en kløft med skønne vandfald, flotte klippeformationer og skønne græsser, var en fryd for øjet og oplevedes som en lille bid af paradis. Så frodigt og smukt, lige der midt i lavaområdet. Jeg fik lyst at synge, her vil jeg bygge, og her vil jeg bo. Det er en must see oplevelse. For at komme til de udgravede ruiner af Støng, så skulle vi krydse floden Raudha ved et vadested. Vadehøjde 40 cm. Mon det her gik an. Det gik fint. Et stop ved Skaftholtrettir, Islands ældste forfolde, bygget i det 12. århundrede af lavasten, berigede os til lige med synet og lyden af rigtig mange regnspover, udover at det var meget interessant at se de gamle folde. Dagens sidste vandfald, blot få 100 meter af vejen, det måtte vi også have med. Hjälparfoss, endnu et fantastisk smukt vandfald. Denne gang et tvillingevandfald. Det er et must-see, nemt at komme til. Vi rundede de mange skønne oplevelser af med et besøg på restaurant Fjöruborðið i Stokkseyri, en lille by ved havet med blot 441 beboere. Restauranten er berømt for sine lokalt fangede jomfruhummer, og det fik mundvand til at løbe, da den store gryde med jomfruhummer, svitset i smør, hvidløg og andre velsmagende krydderier blev sat på bordet. Tidlig afgang fra Selfoss. Første stop det 3000 år gamle vulkanske eksplosionskrater Kerid, 55 meter dybt. Meget fascinerende og smukt. Ad en lille sti kunne vi gå ned til vulkansøens overflade. Husk lige en vandrestok, hvis du alligevel har en i bilen. Det var til tider lidt en rutsjetur, men det var rutsjeturen værd. Helt tyst og stille, og søen spejlede vulkanens krater. Et must see along the road. Geysir, eller rettere Strokkur, det skal alle turister se, og det er vi jo også. Allerede på 5 km afstand kunne vi se det kogende sprøjt fra, nej ikke Geysir, den springer ikke mere, men fra Strokkur, der villigt springer hvert andet 3. minut. Det var meget fascinerende, trods mylder af turister. Det var svært at forlade stedet, og i rigtig lang tid blev vi stående og ventede og fascineredes. Nu lader Strokkur op til et sprøjt. Vandhøjden i hullet bobler over som en gryde kogende vand, og få sekunder efter stod der et kogende sprøjt på omkring 40 meter op i luften. Hele området syder og bobler, og der blev taget rigtig mange fotos, ikke bare af os, men også af alle de andre fra hele verden, der var lige så betaget som os af dette naturfænomen, der sender kogende vand op fra jordens indre. Selvfølgelig måtte jeg da også prøve at være en lille smule kongelig. Det vil sige, jeg satte mig på konungssteinar, kongestenene, på skråningen oppe over Geysir, hvor 3 danske konger, der hver især har besøgt Island, har sat sig til hvile for at vente på Geysirs udbrud. Det var kong Christian den 9., Frederik den 8. og Christian den 10., og så altså nu fru Lauritsen fra Kerteminde. Geysir og Strokkur er et must.
Ved Gullfoss var det en god idé at iføre sig regntøj. Det vældige Gullfoss, Islands smukkeste vandfald, falder 32 meter i 2 kaskader. Kløften neden for faldet er 2500 meter lang og 70 meter dyb. Og det er et fantastisk og indimellem fugtigt syn. Det er imponerende og absolut et must see. Kørte vi til endnu en af attraktionerne på The Golden Circle, nemlig Thingvellir, det vigtigste historiske sted i Island. I næsten 9 århundreder, fra år 930 til slutningen af 1700-tallet, mødtes her Altinget, den lovgivende og dømmende magt, det vil sige repræsentanter fra hele landet. Altinget var stedet for vigtig kontakt folket imellem. Der kunne komme op til 7-8.000 tilrejsende til fester, ægteskab, slagsmål, sportskampe og selvfølgelig også markeder. Smuk køretur rundt langs Hvalfjorden, som er 30 km lang og 84 meter dyb. På det lille næs Hvalfjarðareyri travede vi ud til et tidligere færgested. Her var et rigt fugleliv. Vi var heldige at se en edderfuglehund på rede. Hun fløj forskrækket op, og der lå hendes smukke æg, og vi forlod skyndsomt stedet. Ved Deildartunguver, Islands mægtigste kogende kilde, fik vi ved selvsynet se, hvordan det koger og bobler op af jorden over mange meter. Kilden leverer hvert sekund 180 liter 80-100 graders varmt vand. Den forsyner byerne Borgarnes og Akranes med varmt vand, som dog køles ned til 80 grader grundet transporten. Et must-see-fænomen. Skulle vi dog køre efter flere vandfald? Ja, men så lad os da gøre det. Og godt vi gjorde det, for det var et anderledes vandfald. Ravnfossar, lavavandfaldene, var overraskende og imponerende. Ligger på nordsiden af Vitafloden og springer frem fra under lavaen over en strækning på 1 kilometer med talrige flotte vandfald. Det er et must see, fordi det er så anderledes. I samme område finder vi Barnafoss, børnenes vandfald. Det fortælles, at 2 børn, der var ladt alene hjemme, da familien tog til gudstjeneste, er faldet ned i floden fra en klippebro. I hvert fald, fortælles det, førte sporene i sneen hen til klippebroen. Moderen til børnene fik klippebroen brudt ned, så ikke flere børn skulle komme af dage. I dag er der en bro over vandfaldet. Hvad siger du, kone? Skal vi følge det vejskilt til Langjökull-gletsjeren? Træt var jeg ved at være, og udsigten til 18 kilometer på en humplet grusvej, uden garanti for, at vi i vores lille firehjulstrækker virkelig kunne nå frem til gletsjeren Langjökull. Ja, jeg trak lidt på det. Langjökull er Europas anden længste gletsjer, og selvfølgelig måtte vi på eventyr, og det blev en fantastisk oplevelse. Tænk at komme helt ind og træde ind på og gå på gletsjerfoden i strålende solskinsvejr og høj blå himmel. Dejlig oplevelse, og for de eventyrlyste
Absolut en must see oplevelse. Husk mad og drikke og vandtætte støvler. Spiste frokost på hjemturen midt i lavamarken med udsigt til Langjökull. Omkring kl. 15 landede vi på Voss Hotel i Reykholt. Dejligt lyst og stort værelse, og det bedste, 3 udendørs hot-tubs med varmt vand fra de varme kilder, dog nedkølet til 40 grader. Første betagende stop var Gerðuberg, en enorm række kolossale basaltsøjler, der syntes at række helt ind i den solblå himmel. Man bliver meget lille ved siden af. Kravlet op til foden af Gerðuberg. Must see. Ved Rauðafjallagjar, en høj, smal kløft, vrimlede det med fugle omkring den smalle kløfts top. Vi fulgte floden ind i slugten, der blev smallere og mere kold. Til sidst var vi så langt inde, der var iskold sne og blot et lille tyst, rundt lyshul at se for oven, vel nok 50 meter oppe. Vi fandt flere flotte og interessante fuglefjeld ved den lille fiskerby Arnarstapi. Mogens lå på maven omtrent ud over fjeldkanten og fotograferede fugle, vist nok primært rider, der havde redepladser overalt på de flotte, særprægede basaltsøjler og klippevægge. Gå lige derover, kone, så er du med på billedet. Lidet vidste jeg, at jeg gik hen over en smal klippebro over en enorm slugt, som havet bruste ind i. Imponerende at skue, sådan lidt på afstand. Det var vist klippen Gatkletur, klippen med hul. Ved stormvejr kunne jeg sagtens forestille mig, hvordan det kunne sprøjte op gennem dette hul i klippen. Ved Djúpalónsandur, en sandstrand, forlyder legenden, at der findes 4 løftesten. På disse testede unge fiskere deres styrke. Den største, Fully Strong, vejer 154 kilo. Half Strong 100 kilo. Weakling 54 kilo. Og Useless 23 kilo. Kunne man ikke løfte Weakling på 54 kilo, kunne man ikke få arbejde på en fiskerbåd. Det er en sjov historie, og vi ledte forgæves efter stenene. Vi ville jo gerne lige have testet vores egnethed som fiskere. Det var dog et meget smukt sted. Jeg gik en tur på havnen og så den ene lille fiskerbåd efter den anden komme ind, tungt lastet. Fra bådens dybe bug blev løftet den ene svingende fulde kasse fisk op efter den anden. Og her taler vi om store, rigtig store torsk og enorme stenbidere. Fik vi set statuen af Snorri og Snorralaug, Snorris pool, en udendørs badepool, forsynet med varmt vand fra de varme kilder. Det blev en dejlig solskinsdag trods kølig vind. Vi kørte godt 500 km i Vestfjordene. Ja, det er langt, men så absolut alle 500 km hver. Man må være forsynet med en stærk vilje, særlige egenskaber og evner for at overleve og leve i de barske, smukke Vestfjorde.
Betagende barske fjelde, dybe kløfter, smalle fjorde, blåt vand, øde områder, mange kilometer på smal grusvej, lige med hovedvejen, som flere steder nærmest er skåret ind i klippen. Stejle stigninger og fald op til 16%. Her bruger man ikke autoværn eller anden afskærmning mod de dybe slugter. Her bruger man sin sunde fornuft. Mange høje pas kørte vi op over. Vi så atter mange flotte vandfald along the road, men efter mange kilometer på grusvej blev vi betaget af endnu et af naturens under. Et vandfald, hvis lige vi heller aldrig har set. Dønjandi vandfaldet, det største vandfald i Vestfjordene. Faldet består af 6 på hinanden følgende fald. Hovedfaldet er på 100 meter og spreder sit smukke, lange, hvide hår ud over klippeterrasserne i den flotteste vifteform. Det er et must see, taget den lange køretur og grusvejene i betragtning. For at komme til Suðuroyri kørte vi igennem en 9120 meter lang tunnel. Mørkt var der, og smal var vejen. Efter en stund udbrød Mogens. Nå, den er så smal, fordi her er ensrettet. Så slappede vi af. Lige indtil vi mødte en modkørende. Det viste sig så, at vi havde forkørselsret, og modkørende skulle køre ind på en vigeplads, så snart de så billygter nærme sig. Det fungerede rigtig fint. Vi lander i Suðuroyri, en aktiv fiskerby med 278 indbyggere på Fisherman Hotel. Dernæst den lille fiskerby Bolungarvík med 906 indbyggere. Vi havde god tid i dag og tog udfordringen op. En 11 km lang, snoet, smal grusvejstur til en lille ubeboet vig mellem høje fjelde. Skalavik bød på rigtig mange havfugle og en enkelt sæl. Vi gjorde holdt ved Øsvær,
et maritimt museum med 3 gamle tørvefiskerhuse. Her fortaltes den barske historie om fordums tiders fiskeri i åben båd på Atlanterhavet. Er der en tur i tunnelen? Videre til fiskerbyen Súðavík med blot 173 indbyggere. Fra tidlig morgen landedes her store, flotte fisk, torsk, havkat og bras. Det er koldt i dag, blot 2 grader, og det blæser 10 sekundmeter. Kører er der gennem øde, barske, smukke områder på Vestfjordenes østside. Her er også meget smukt og storslået, og intet foto formår at gengive naturens under. Vi forsøger dog alligevel. Hytte med rødt tag, der tilbage i 1896 fungerede som hvalfangerstation. Fra Nesset Kampsnes, hvor det blæser bidende koldt, har vi udsigt til Súðavík og enorme fjelde overfor. På Nesset Vítanes spottede vi masser af sæler, der lå til tørre på klipperne blot få meter fra hovedvejen. Og så havde vi læst om en naturlig varm pool i klipperne i Heidala. Og det måtte vi da undersøge. Trods svært at forestille sig, at man kunne få lyst at smide tøjet i denne bitre, bidende, kolde vind. Vi tog alligevel afstikkeren ud af grusvejen, cirka 15 kilometer, og fandt Heidalur. Hvis vi ville over til den naturlige pool, og det var jo målet, ja, så måtte vi krydse den iskolde elv i vand til knæene, og på den anden side spottede vi et lille, simpelt, vakkelvornt, skævt skur, en slags omklædningsrum. Elven var iskold. Desto mere vidunderlig var poolen, hvor vandet var dejligt varmt. Og så sad vi der,
med høje, sneklædte fjelde omkring os, med udsigt til kolde elve og vinden susende om ørerne, men vandet var varmt og smørblomsterne smukke på kanten af vores naturlige hottop. Sikke en oplevelse. Svær at forlade. Fik besøg af et polsk par, som også jagtede varme kilder. I alle de sidste mange fjorde, vi kørte igennem, blandt andet Bitrufjörður og Hrútafjörður, var omtrent hver eneste lille vig dænget til med drivtømmer. Nu er vi landet på et såkaldt hotel i Bry. Her er selvtjek ind og ud og helt øde og nærmest forladt. Simpelt, men funktionelt overnatningssted. Først dog en lille grusvejsafstikker til Borgarvirki. En samling klipper, der mest af alt ligner en rund borg, men det er det altså ikke. Der er en fantastisk udsigt fra toppen. Borgarvirki er 177 meter høj med basaltsøjler på 10-15 meter, der former en cirkel på toppen. Der har været bygget en mur i et hul, der har dannet indgang til borgcirklen. Akureyri. Jamen dog, så landede vi nærmest i en storby ude fra ingenting. Kan sagtens forestille mig, hvordan det har været attraktivt at komme fra de små fiskerbyer og til Akureyri for at få en uddannelse. Vi travede en tur både i den nye og den gamle bydel, der ligger smukt ved Eyjafjörðurfjorden. Der var rigtig mange velbevarede huse langs Hafnarstræti, hvor også byens første og ældste hus, Laxdalshus, der blev bygget i 1795, ligger. En lille morsom opdagelse. Der var de sødeste røde hjerter som rødt lys i lyskurvene. Det får der en til at blive helt mild og straks stoppe op. Et must-see på vejen mod næste overnatningssted var Godafoss, gudernes vandfald, smukt formet som 2 hesteskovandfald. Ifølge sagaen smed Þorgeir af Løsavatn sine gudestatuer i vandfaldet, da Island blev omvendt til kristendommen. Vi vil se hvaler. Nu er vi her i Island, så tæt på Húsavík, der er kendt som Whale Watching Capital of Europe. Det er i hvert fald, hvad brochuren fortæller. Húsavík blev grundlagt i år 870 af en svensk viking, og Húsavík betyder selvfølgelig bugten med huse.
Vi valgte at sejle ud med Gentle Giants, og vi valgte en tur, hvor vi med sikkerhed ville kunne se søpapegøjer og med lidt held også hvaler. Det foregik i en ribbåd med 2x400 hestes motorer, og iført overlevelsesdragter og redningsveste fløj vi hen over bølgerne med 30-40 knob i timen. Der var plads til ca. 15 passagerer, og det gav mulighed for godt udsyn til alle. Man skulle dog lige vende sig til halvt stående at klemme lårene sammen om midterkonsollen, når vi hoppede og dansede hen over bølgerne, bare sådan lige for at skåne ryggen. Ret forude så vi Puffin Island, søpapegøjeøen Lundy, en 41 meter høj klippeø. Himlen over øen og ud over havet var sort af fugle. Det kan da umuligt være. Jo vist, det var det. Søpapegøjer i tusindvis i luften, i vandet og ikke mindst på klipperne. Her vendte søpapegøjerne tilbage år efter år for sammen med den eneste ene at udruge et enkelt æg. Det var fuldstændig overvældende og betagende. Vi opdagede et par mænd på øen. De var klatret op af de stejle skråninger, forsynet med fangstnet. En ganske kort periode hvert år er det tilladt at fange søpapegøjer med henblik på at spise dem. Der er dog visse regler. Kun flyvende fugle. Aldrig fugle siddende på jorden. Aldrig fugle med fisk i munden. De har nemlig en unge i en rede et sted. Og så blev vi beriget med synet af flere whitebeak dolphins, der kan blive 3,1 meter lang og veje 350 kilo. De sprang omkring og fornøjede os i lang tid. Og pludselig kom sprøjtet fra en hval. Vi suste hen i nærheden og lå stille og ventede. En kæmpe, en pukkelhval, der kan blive 17 meter lang og veje 48 tons, spiste frokost i vores nærhed. Dykkede, kom op, krummede ryg, lettede lidt på halen og forsvandt atter i dybet i sin jagt på det ene tons fisk, den skal fortære i dagens løb. Mange gange fik vi fornøjelsen. Det var en fantastisk oplevelse. Denne tur er simpelthen en must see oplevelse.
om vi kunne holde varmen trods blæst og sorte dryppende skyer. Ingen problemer. Dragten holdt os fint varme. Vi så der også lige, dog meget kort og ganske få gange, en såkaldt minke whale, som kan blive 11 meter og veje 10 tons. Efterfølgende måtte vi lige sidde stille på en bænk ved havnen og lade de skønne oplevelser synke ind. Det regnede og regnede, og de sidste mange kilometer hjemad på grusvejen blev vi som legesyge mundre børn. Vi ræsede afsted på vaskebrættet, lige med grusvejen, gennem vandpytter og huller i jagten på det mest imponerende muddersprøjt. Godt vi sidenhen fandt en tankstation, hvor børste og vandslange var ledige. Ad en særdeles hullet grusvej fortsatte vi i regnvejret. Cirka 40 kilometer med store mudderfarvede vandhuller, der gav enorme sprøjt til Islands berømte vandfald Dettifoss. Beskrevet som det største og mest majestætiske vandfald i Island. 44 meter højt og med vandkaskader på 212 tons per sekund. Ret så imponerende. På lang afstand kunne vi se Rossaborg, et eksplosionskrater, cirka 500 meter langt. Vi kunne køre helt ind i krateret af et hjulspor gennem flere store vandhuller. Flot var det, og lidt op ad skråningen fandt jeg flere blåfarvede stykker lava. Vores vandrestøvler, der var blevet fuldstændig indfedtet i ler fra Namafjell, området med kogende ler og slam, stinkende svovldampe og farverige bjerge. Sikken stank, men helt fantastisk at se og gå rundt i. En must oplevelse. På vej hjem til vores forfarm kom vi forbi Mývatn Nature Bath, Nordlandets blå lagune med geotermisk varmt vand, pumpet op fra 2500 meters dybde. Det må vi simpelthen prøve. Vi tog dog hjem og nøjedes med vores egen hot top. Havde været på farten i 10 timer. Kl. 8.22, 3 graders varme, regn, dis og tunge skyer, præcis som i går. I dag vil vi på vulkaner. Askja-vulkanen vil vi gerne besøge og bade i Öskjuvatns grønne varme vand. Det skulle være noget helt særligt. Öskjuvatn er 217 meter dyb, og dette krater, en del mindre end Askja, blev dannet efter et vulkanudbrud i 1875. Vejen ind til Askja, det 50 kvadratkilometer store vulkankrater, 7-8 kilometer langt og 5-6 kilometer bredt, er en lavagrusvej på 108 kilometer.
så tidlig afgang ind i det enorme store, helt øde lavaområde inde i højlandet. Vi kørte af den endeløse, snoede og hullede grusvej, forserede et par vandhuller og kom efter 40 km kørsel til rutens første vadested ved Grafaland-elven. Mogens var ude at kigge. Det lå sig vist godt gøre. Men en tredjedel ude i elven blev det dybt. Jeg råbte højt, og raven blev sat i bakgear. Sikken det dampede fra den, da vi havde fast og rimelig tør grund under hjulene igen. Nej, det var for risikabelt. Vi trak forsigtighedskortet og vendte om. Men pinligt og træls ville det have været at være turisten, der var kørt fast i elven. Retur i regnvejret og et meget kort regnvejrsvisit til den blå vulkansø Viti. Smukt syn, og vi havde gerne travet kraterkanten rundt, hvis ikke for regn og pløre. Dagens helt fantastiske oplevelse, trods regn og tåge, blev i stedet et 4 timer langt ophold i Nordlandets blå lagune, Mevatn Nature Bath. Luften var 8 grader, vandet 40 og fyldt med livgivende mineraler, salte og geotermiske mikroorganismer. Det kan slet ikke beskrives, hvor skønt og afslappende det var. Det skal opleves. Vi flottede os og købte et beer-ticket-armbånd, og efter 2 timers afslappende skøn skvulpen omkring, rakte jeg armen med mit beer-ticket i vejret, og vupti, så kom livredderen susende med 2 kolde vikingøl i plastikkrus. Vi fandt en klippe i søen, vi kunne sidde, ligge, læne os op af de næste par skønne timer, kun optaget af at være til stede i velværet i det bløde blå vand, omgivet af varme hvide dampe. Pris ca. 200 danske kroner per person. Dimmuborgir, endnu en travetur i et lavaområde med mange mærkelige lavaformationer. Dette område er ligeledes skabt ved at flydende lava har dækket et vådområde. Der var anlagt fine travestier i hele området i forskellig længde. Vi travede en god times tid ud til den mest specielle lavaformation kaldet kirken. Det var som at træde ind i et kirkeskib og højt oppe en slags prædikestol. Absolut værd at besøge. Gerne næste gang i tørvejr og solskin, så bliver traveturen nemlig længere.
På lang afstand øjner vi Værfjell, et 312 meter højt rundt krater, 140 meter dybt og 1300 meter i diameter. Skulle være en af de største af sin slags i hele verden. En eksplosion for 2500 år siden skabte dette flotte, runde krater. Kratersiderne består af sten og aske. Der var en trampestige op til kraterranden. Det krater måtte vi da op til randen af. Vi gik rundt på randen og kiggede ned i det svimlende dyb. Det var en fascinerende oplevelse og helt bestemt noget, man skal se. Havde vejret artet sig. Det blæste isnende koldt. Så havde vi travet kraterranden rundt. Ad Ring Road 1 til sidste overnatningssted i nærheden af Egilsstaðir så flere imponerende vandfald. Det blev til et stop ved vandfald Ystra-Jökull. Fra P-plads ved vejen en 10 minutters travetur ad en trampesti til flot udsyn til vandfaldet. Dernæst ind at handle i Netto, inden vi fandt vort overnatningssted Svartiskógur. Svartiskógur får ingen stjerner af os. Ej heller gør valget af beliggenhed 65 km fra Seyðisfjörður, hvor vi skal være i morgen tidlig kl. 7:30. Ikke så smart. Sejle, spise, lad oplevelserne synke ind, slap af i saltvandskarten med udsigt til Atlanten.